Langt de fleste danskere bruger internettet dagligt, både på arbejde og i fritiden. Vi finder telefonnumre, vi køber billige flybilletter, vi gør hvad som helst nærmest på nettet. Men rigtig mange af os farer vild. Så det gode spørgsmål er jo så, hvordan finder jeg hurtigst det? Jeg har brug for, nu der er kommet en bog, som hjælper på vej. Find det på nettet, hedder den. Og forfatterne til den sidder her. Godmorgen og velkommen, Tommy Kås og Michael Holm. Tak. Der er lavet en undersøgelse, Michael, sidste år fra Microsoft, som viser, at gennemsnitligt så spilder et menneske 19 timer om året på at lede forgæves på nettet. Hvorfor går det så galt? Der er så, når man nu, man kan sige, man kan jo meget på det internet der. Jamen man kan sige, at det er lidt ligesom, når vi køber en videomaskine. Altså vi går i gang med at bruge den, måske egentlig har læst brugsanvisning, og så kan det godt være, at vi får noget ud af det, men vi får ikke det optimale. Og det samme sker også ved internet. Altså vi søger måske på et ord, og så får vi for 4 millioner hits eller sådan noget. Altså informationsmængden er så enorm, så vi drukner simpelthen information. Så vi sidder og klikker rundt og spilder en masse tid. Vi finder ikke det, vi leder efter. Så der er simpelthen for meget at vælge imellem i virkeligheden, hvis ikke man kender den nøjagtige sti? Ja, eller altså man skal altså være præcis i det, man leder efter, ellers så drukner man i informationer. Og Tommy, hvad er det de typiske fejl, man laver? Hvad er det? Mest typiske fejl, det er nok, at man nøjes med at søge på et ord. Man søger altså sådan, det er for upræcist. Man søger på et ord, som er sådan lidt i retning af det, man gerne vil have fat i, men man gør sig måske ikke rigtig klart op i hovedet, hvad er det egentlig, jeg gerne vil vide, helt konkret. Nej. Vi har taget et eksempel nu. Jeg vil gerne have en billig flybillet. Hvad gør jeg så? Ja, det her, det er ikke en særlig god idé. Det er der sikkert mange, der vil gøre. Gå på Google, den mest brugte søgemaskine, og så bare skrive billige flybilletter. For det, man så får her, det er ikke noget som helst konkret om, kan man sige, det er ikke her, man får billetterne. Ligesom, her får man bare alle de firmaer, som reklamerer med, at de selv synes, de har billige billetter. Præcis, ja. Så hvad er så det rigtige at gøre? I det her tilfælde, der skulle man måske gøre sig klart, hvor vil jeg gerne hen, hvor er jeg egentlig i verden, hvor vil jeg gerne flyve fra. Hvis nu man er i København, så skulle man måske starte, i stedet for at starte på at gå ind på Københavns Lufthavn. Københavns Lufthavn, og herinde, der kunne man så for eksempel sige, at der er nogle helt andre ting, som måske det slet ikke en søgemaskine, man skal have fat i stedet for. Her kunne man gå ind på hjemmesiden her. Og så se, hvad de har. Og så simpelthen se her, så er der for eksempel et link her, der hedder billige billetter. Og der er så link til lavprisselskaber og til andre selskaber i stedet for. Så måske er en søgemaskine slet ikke en særlig god idé, når det handler om sådan noget som billige flybilletter. Nej, så skal man i virkeligheden kende navnet på lufthavnen i stedet for. Men hvis nu ikke man får den idé selv, hvad gør man så? Altså, jeg vil måske ikke tænke på at søge på Københavns Lufthavn. Så er man lost, eller hvad? Man kan sige, det handler ligesom om, altså hvis du skal ud og rejse med tog, ikke, altså så går du ikke på internettet og så leder efter billige togbillet, altså så går du ind på DSB's hjemmeside, og det er lidt af det samme her, altså de overvejelser, man måske skal gøre sig. Ja. Når vi snakker søgemaskiner, nu siger du, at Google er den mest benyttede, men der kan være en fordel måske at bruge andre, ved jeg. Ja, man kan sige, man kan sige, at alle bruger Google, og man bruger også udtryk, at Google er jo søge på internettet, men at Google er sådan en slags, det er en robot, at man siger, den kender, altså det som de søgemaskiner, som Google kender, altså sige, der kender den alle sider ned i detaljer, men den har ikke, som siger, der har ikke været nogen inde sådan at validere det, eller kigge på, hvorfor nogle sider måske er gode eller dårlige. Og så er det måske bedre at bruge sådan noget som en søgemaskine som Ubi. Den har ikke så mange sider, men der har siddet nogle mennesker og egentlig har gjort sådan en overvejelse og så sat op i nogle kataloger. Så hvis man gerne vil vide noget om, hvad ved jeg, forureningsbekæmpelse eller sådan noget, ikke? Jamen så kan det være, at der rent faktisk er et link over miljømyndigheder eller sådan ting på Ubis hjemmeside. Så man skal i virkeligheden tænke sig om, dels hvad for en søgemaskine, der måske er den mest relevante, og så også er det billige flybilletter, eller er det Københavns Lufthavn, man skal kigge under, ikke? I fortalte mig lige før, at når det der med, at man skal ikke kun søge på et ord. På Google for eksempel, der kan man søge op til 32 ord. Ja. Så man skulle synes, så kan man næsten snævre alting ind. Med 32 ord kommer man vel langt? Man kommer utrolig langt, og det kan man sige langt de fleste mennesker, de søger kun på et ord. Man kan søge man kan skrive en hel sætning, man kan skrive adskillige stikord, som hvis jeg nu vil finde en opskrift på Skipper Lapskovs, og jeg ikke rigtig præcis ved, hvordan man staver til Skipper Lapskovs, så kunne jeg begynde at skrive oksekød, kartofler, laurbærblad, purløg, smør, rødbeder, og så skulle det være meget mærkeligt, om ikke der dukker en opskrift op. Og som sagt op til 32 ord, de kan ikke være i sammenhæng, men de kan sagtens være i sammenhæng som en sætning, og det kan man så også fortælle Google, at det er det, man gerne vil have. Hvis man så nu for eksempel skal finde personer, altså, kan du ikke give et eksempel på det, hvis man skal ind og søge på et menneske og have noget at vide om dets baggrund? Hvad er så det smarteste at gøre? Jo, man kan sige, altså man skal prøve at forestille sig, hvordan vil sådan noget måske stå i en bibliografi. Altså, hvis man siger, at jeg vil gerne vide noget om vores statsminister Anders Fogh Rasmussen,
Man kan selvfølgelig godt skrive Anders Fogh Rasmussen, og så får man en lang række hits, men så kan man måske tænke sig på, jamen så hvad vil der stå? Vil der stå noget om, hvor gammel han er, for eksempel, ikke? Så vil der måske ikke stå, at Anders Fogh er x antal år gammel, eller det vil der måske nok, men så er det ikke en information, vi kan bruge så meget. Der vil måske stå, at Anders Fogh Rasmussen er født på et bestemt tidspunkt. Hvis det er hans fødeår, man er ude efter. Lige præcis. Og så kan man så søge på Anders Fogh Rasmussen og kombinere med, født, fordi så er garanteret at stå, at Anders Fogh Rasmussen er født et eller andet sted, på et eller andet sted på internettet. Så vil man finde det meget hurtigt. Okay. Og man kan faktisk også, ved at gå ind, hvis man nu vil finde noget om Anders Fogh i den periode, inden han blev statsminister, så kan man prøve lige at forklare, der er et lille minus, man kan skrive, og så har man taget hele hans statsministerperiode væk. Hvis man for eksempel vil sige, at det kan man ikke nødvendigvis være sikker på, men man kan sige, hvis nu jeg i hvert fald ikke vil have dokumenter, hvor der står om Anders Fogh Rasmussen, hvor der står noget med statsminister i, så kan jeg simpelthen sige til Google, at jeg vil gerne have Anders Fogh Rasmussen nævnt i mit dokument, som jeg nu har skrevet her i søgefeltet, Anders Fogh Rasmussen, og jeg har sat anførselstegn om for at sige, at det skal være præcis de her 3 ord i den her sammenhæng, stavet på den her måde osv. Og så kunne jeg for eksempel sige, at der må ikke stå statsminister, og så skriver jeg simpelthen bare et minustegn i søgefeltet lige foran ordet statsminister, og så søger jeg på det. Det betyder ikke noget om, hvornår dokumentet er fra, men det betyder i hvert fald, at ordet statsminister optræder så ikke i de dokumenter, vi finder. Okay. Og så ved jeg også, at hvis man nu er i tvivl om, hvordan noget staves, og det kan man jo altså, Skipper Lapskovs for eksempel, bare være et eksempel på. Hvad gør man så? Jamen eksempel her med Anders Fogh Rasmussen, der kan man sige, altså Anders og Rasmussen er måske sådan, det giver næsten sig selv, men altså Fogh, hvordan staver man det? Er det med eller uden H for eksempel? Ja. Jamen så kan man sige, at vi leder efter alt det hedder Anders, så kan man sætte en stjerne ind, som så kan man sige, det kan stå for alt muligt, ikke? Så hedder det så Anders, alt muligt, og så Rasmussen, ikke? Og på den måde, så kan man sikre sig på den måde. Og når vi så får resultatet, så kan man også se, at så får man så også, så står så Anders Fogh Rasmussen, så kan man så søge videre på det bagefter, ikke? Okay. Vores tid den er gået, men jeg skal bare høre, hvis I skal sådan sammenfatte de vigtigste råd til at tage den hurtigste motorvej til de informationer, man søger. Hvad er så det? Det vigtigste, udover at læse jeres bog, selvfølgelig. Det vigtigste søgearbejde, det foregår faktisk op i hovedet. Det handler om at tænke sig lidt op, inden man starter. Så handler det om at være klar over, at Google er ikke alting. Google er mægtig god med søgemaskiner, stort set alle bruger den, men Google er ikke alting. Og så handler det også om, at hvis der er en hjælpetekst på en søgemaskine, så gå ind og læs den. Det tager måske en halv time, men så altså hvordan man navigerer rundt i det her søgesystem. Og hvordan man bruger den, og det er meget let forklaret, og hver eneste søgning, du laver herefter, vil faktisk give bedre resultater garanteret. Så man kan spare masser af tid ved at gøre forarbejdet ordentligt. Ja. Tak til jer begge to. Selv tak. 7:15 fredag morgen i Rene Maj.